Det Kolding-baserede Colfac arbejder på at få detaljer og historier formidlet i musikken. Et lydunivers, der formes ved brugen af akustiske instrumenter, som blandt andet mandolin, ukulele, akustisk guitar, banjo, tredjeorgel og cello. Det er nærværende og autentisk. Koncert med Colfac live fra Studie 55, her på DK4 i aften.